to nuller, 22 to nuller. Før Just siger noget, ikke? Nej, altså, jeg vil gerne være den her gang, ikke? Ærligt, altså, jeg spiller ikke som... Altså, okay, der er en gang, hvor jeg spillede utrolig meget, ikke? Og jeg var klart den bedste, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Dit dag spillede hele tiden, så videre, så videre, så videre. Nu, jeg spiller ikke så meget mere. Nu sidder det bare i mig. Altså, nu har jeg bare det der niveau. Må du kan blive bedre? Nej, jeg kan godt blive bedre selvfølgelig, men jeg bliver bare ikke dårligere. Altså... Det er mærkeligt, det er mærkeligt. Altså, jeg troede, jeg var god til FIFA. Altså, jeg har spillet det okay meget. Jeg har været meget i ungdomsklubber. Nej, jeg spiller det meget her på det seneste, og det har jeg ikke. Så kommer der en dag her for en måned. Lad mig lige snakke færdig, eller? Nej. Så kommer der en dag her for en måned siden, hvor Just siger sådan, Danny, efter træning, jeg ødelægger dig i FIFA, jeg er blevet sindssyg. Og så tænker jeg, okay, det lyder virkelig som, at han mener det der, ikke? Så tænker jeg, okay, fint nok, lad os se hjem til mig, Just, efter træning, og lad os se, hvad du kan. Mig er lidt sådan der, okay. Men jeg starter godt. Han starter godt, så vinder jeg 5-0. Spiller vi igen, så vinder jeg 3-0. Spiller vi igen, så vinder jeg 4-0. Jeg scorer bare ikke 3 gange. Ja, jeg scorer bare ikke 3 gange. Og så, ja. Til jer, der ikke ved, at Danny er FIFA-mester. Altså, han har bare intet liv. Altså, nu går han og siger, at han ikke har ikke spillet det i lang tid. Han har ikke trænet. Men når du er så god, så bliver du nødt til at holde det ved lige dit niveau. Og han spiller bare hele tiden. Ja, i starten så troede jeg, at jeg skulle holde det ved lige, ikke? Fordi jeg tænkte sådan, okay. Jeg følte, jeg var blevet lidt dårligagtig, men... Så spiller jeg mod Jus og alle mulige andre og sådan noget, så... Kunne bare mærke, okay, bare lige en kamp eller to, så... Så er han der igen. Også bare husk, altså han kommer her og siger, at han er god til FIFA. Det er synd for sådan nogle folk, ærligt. Altså, vi har ødelagt Kus så meget, at han gider ikke spille med os mere. Han gider ikke se os mere. Altså, turen i Dubai, der havde vi PlayStation på Nikos og Dannys værelse. Kus, han vælger bare at komme, totalt glad, så spiller vi, og så, ja, så vælger han bare at gå lige pludselig. Og man siger ikke noget. Jeg gider ikke at være her med. Det er meget irriterende med det. Det der jysker. Det er så træls at tabe hele tiden. Ja. Og så efter den her dag, så efter kommer han bare ikke. Så gider han ikke mere. Så næste gang, vi vi prøver at invitere ham, så er det altid sådan noget med. Ah, men jeg har lige fået, jeg skal lige have badeværelse og så videre. Og... Der er altid undskyldninger. Altid et eller andet, du ved. Nå, men jeg skal lige spise med damen og det der hele tiden. Men i hvert fald, the champ, the champion. Hvad? Hvad mener du? At jeg er lidt derovre, sådan. Over? Bare husk på de der 5 kampe, hurtigt, bang, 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 bang. Will quick. Det der, når man er badet 3-0, man tænker, man kan godt nå det. Det er da, hvis jeg får et måler. Du får ikke et måler. Ruller brødder op i nat. Indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygge op i huset. Vi er begyndt at få meget energidrik. Ja, som vi altid plejer at sige, jeg tror det heroppe. Der er mange, du ved, de får en energidrik. De tænker, jeg er helt klar nu og sådan noget. Dit datter og sådan noget. Du er ikke klar, mand. Ja, jeg føler også bare, at... De der siger, at Red Bull, altså giv mig Red Bull, så er jeg klar. Kom nu. Hvad er det for noget at sige? Som om den ikke er nået ned i din krop, mens den er klar. Og jeg kan allerede mærke, at jeg er fresh. Ja, det er der tager en tår, sådan lige pludselig laver den der. Okay, du. Okay. Gale effekter. Nej, men jeg tager det, fordi det smager godt. Sådan. Vi drikker det, fordi der er sukker i. Ja, præcis. Ikke for det effekten. Jeg føler ikke, det giver ikke noget. Ruller brødder op i nat. Indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygge op i huset. Geez. Ja. Der er sgu mange af dem derude. Men der er sgu ikke så mange, der vil have os, brothers. Nej, der er sgu ingen, der vil have os. Vi, ja. Vi har aldrig haft en kæreste. Vi har ikke haft en kæreste. Jeg er single i 23, snart 24 år. Mig to, ja, lidt under her. 22. Mm-hmm. Men jeg tror snart, der kommer noget for os.
One day. Ja. Det er også fordi, vi ikke sådan nogle... Kommer der en gis og siger til noget til os, ja, ja, kom, lad os komme sammen. Vi er svære. Vi er heroppe. Vi har to get. Vi er ikke som de der andre der. Det der, jamen, okay, hej. Hej. Altså, efter to dage, de samme. Kom herover. Ja, selvfølgelig. Det der kuske. Hvad så? Ej, det der, de har set hinanden to gange, de samme. Ja, præcis. Men... Ja, vi jagter dem sgu ikke rigtigt, gør vi det? Nej. Jeg tror, hvis vi vil... Mm. Hvis vi sætter os ind i det, så får vi også en kæreste. Men det er bare ikke, det fylder ikke noget sådan der. Altså, fodbold for altså, os, hvis det eneste, der betyder. Kommer en pige, så kommer det, men det er ikke noget, vi jagter som alle andre. Sådan. Fordi altså, det kommer på et eller andet det kommer. Spørgsmålet er bare, hvornår det kommer. Og det er ikke kommet 24 år. Skal vi vende 24 år igen, eller? Fuck. Vi er ved at være der, tror jeg. Altså, det skal nok komme. Det kommer. Vi er rigtig tæt på. Men jeg tænker sådan lidt, altså, vi ved godt, det kommer bare, når det kommer. Det er ikke noget, vi sådan der skal søge-agtigt. Det er et nyt emne, Danny, bare så du ved. Nej, jeg har ikke den, jeg spurgte den ikke om. Det var den, jeg spurgte om. Wow. Ah, galt just. Galt niveau. Hvad er vi sure på? Jamen ja, det kommer, når det kommer. Ja. Vi har tålmodighed, og tålmodighed det er det vigtigste i livet. Men nu er ikke den, der siger just, ej, fuck det. Nyt emne. Det er ikke den endnu. Lad mig få mig til at snakke. Hvad prøver jeg at snakke om rygt? Lad mig få mig til at sige noget med P'er. Med P? Ja. Skal vi videre, eller skal vi snakke? Nu vil du komme an, nu siger jeg selv et eller andet. Nej, bare videre. Næste spørgsmål. Vi er ikke sådan der mod hinanden. Nej. Når nu I ikke har lavet damer, har I så lavet parter? Hvem siger, vi ikke har lavet damer? Det sagde I faktisk ikke. Vi sagde bare, vi ikke har lavet damer. Ja, præcis. Ja. Ja.